Hjertelig velkommen til det første afsnit i min nye serie omkring landsholdet. En serie, hvor vi skal være dansk landstræner, eller jeg skal. Jeg har valgt lov at tage jobbet i stedet for at arbejde. Og så må vi se, om jeg kan gøre det bedre. Vi startede i 2018. Der har lige været VM i fodbold. Og nu overtager jeg så jobbet her efter. Vi har 18. juni i spillet, det vil sige, det er lige inden Europa League, nej, Nations League, undskyld, kampene mod Wales og Irland, og den her gruppe, som de Danmark var i. Så må jeg simpelthen gøre det bedre end Åke Hareide. I det afsnit, der skal vi snakke lidt om landsholdet, det statement, eller det stadiet i spillet lige nu. Vi kan se, den sidste registrerede landsholdstrup ser således ud i spillet. Det er dem, de synes, måske lige er bedst lige nu. Der er for eksempel en Robert Skov FCK, som jeg mener, skal snart have noget mere spilletid på landsholdet. Vi har nogle lidt kedelige kanter lige nu i Braithwaite for eksempel. I angrebet, der halter vi også lidt efter. Lige nu her i spillet har vi Nikolaj Jørgensen. Jeg vil nu gerne se en anden spiller. Nu havde de Gytkjær i landskamp mod Schweiz, som jeg synes bidrog med rigtig meget. Og der er nogle gode angrebstalenter i dansk fodbold lige p.t. Men så ser jeg lige, hvem der er mest værd lige nu. Nu er sæsonerne ikke gået i gang, men vi har for eksempel Cornelius i Bordeaux. Vi har en Braithwaite i Garnes. Vi har Kenzo Hore i Cardiff. Vi har Dolberg selvfølgelig, så har vi Gytkjær, vi har selvfølgelig også den altid farlige Bentner i Rosenborg. Se om vi kan få ham tilbage på landsholdet måske for en stund. Så det bliver spændende at se, hvad er det for et landshold, vi skal til at bygge op? Hvad skal vores mål være? Det er noget af det, som det kommer til at handle om her det næste stykke tid. Vi har vores første landskamp, det er en venskabskamp mod Cameroun. Overvejer lidt, om vi skal lave om til noget lidt mere, jeg ved ikke, Cameroun. Det er måske en god træningskamp, inden vi skal møde Wales. Ved hvad, vi beholder den. Hvis vi lige skal se omkring Danmark, nummer 9, lige pt. På verdensranglisten her i spillet. Topspillere, det er spillere som Eriksen, Delaney, Daniel Vaz er faktisk med i top 3. Dolberg, Simkjær, Kasper og Schmeichel. Store klubber, dem kender vi, og turneringer kender vi også. Så ja, lad os prøve at se lidt på nogle forventninger i forhold til turneringerne. Nations League B, der er forventning, at vi skal sikre os oprykning for gruppen. Det kan jeg kun være enig med dem i. Vi skal have en oprykning. Og så ved jeg faktisk ikke lige, jeg skal se dem. Om det er den rigtige EM-kvalifikationsgruppe. Nå, det ved jeg ikke lige nu. Vi må lige se, om det er det rigtige europamesterskabspulje, der kommer i spil. Det kan jeg nemlig ikke huske. Jeg ser jo længere. Kvalifikationsgruppe. Det bliver trukket her den 2. december. Og så nu må vi se. Jeg kan ikke huske, om spillet lige selv genererer de rigtige grupper, som Danmark også er i nu. Personalmæssigt, der har vi Jon Dahl Thomasson, Jan Rindum, Ben Rosen. Vi har nogle rimelig gode U21. U19, Henrik Clausen. Jeg kunne godt tænke mig at finde en anden U19-landstræner. Jeg synes ikke, jeg er ikke den store fan af Henrik Clausen. Sådan set er det ikke Niels Frederiksen. Så jeg kunne faktisk godt tænke mig, at vi lige sendte nogle jobopslag ud. Prøv at se, om jeg kan finde en eventuel ny U19 og U21-landstræner. Det skal gerne være en træner med noget
god erfaring inden for hvad hedder det, ungdomsfodbold. Det kunne godt være sådan en som Glenn Ridder, så kunne jeg godt se som U21-lands træner. Det kunne være rigtig fedt. Men ja, nu må vi se, hvad jeg lige finder på her. Det er nok noget af det, som vil komme frem her inden i slutningen af afsnittet, også inden vi skal møde, hvad hedder de, møde Cameroon i den første kamp. I hvert fald, velkommen til. Vi vender tilbage med noget landsholdsudtagelse og den første kamp i denne omgang. Så er vi klar til den første landsholdsudtagelse. Vi skal til at kigge på nogle spillere i forhold til, hvordan de sådan har klaret sig i deres respektive klubber. Jeg tror, vi kører den. Vi kigger lidt på klubstatistik, og så kigger vi også lidt på deres værdier, hvad de får. Vi kender jo de fleste af spillerne heldigvis. Ingen tvivl om, første målmand, det er Kasper Schmeichel. Det kan der ikke være nogen tvivl om. Anden målmand, det tror jeg, det er på Jonas Sylløssel. Og tredje målmand, det er så der, vi kan eksperimentere lidt. Vi har en Jesper Hansen i FC Midtjylland. Spillede rigtig godt. Kunne godt få det her tredje valg. Spillede 13 kampe allerede. En spiller, der er i form. Så ham udtager vi også som tredje målmand. Så har vi den famøse venstreback på Danmarks landshold. Ja. Det er en af dem, der er lidt tricky, vil jeg sige. Jeg kunne godt tænke mig at have Nikolaj Bøjlesen på den her venstre bak. Jeg synes, han er en af Danmark, han er i top for mig, Danmarks bedste venstre bak. Det er der ingen tvivl om. Jens Rune Larsen har også spillet lidt venstre bak på landsholdet. I hans ideelle position. Udover, hvad hedder han, Nikolaj Bøjlesen, så tror jeg, jeg vil udtage Domisi. Jeg tænker, at det er to bedste venstreback, vi har lige pt. Der er også Christian Pedersen fra Birmingham. Kunne også være meget interessant at udtage på et tidspunkt. Men jeg holder mig til Domisi og Bøjlesen for nuværende. Højreback. Der vil jeg sige, Jens Stryger kommer nok med. Så har vi Henrik Dalsgaard fra Brentford. Har også spillet godt for det danske landshold. Vi har også Joachim Mæhle i Genk. Ankersen i FCK. Det er svært. Ankersen har haft mest spilletid. Sandsynligvis ham, der er bedst form i PT. Så jeg tror, det bliver ham. Og der har vi også nogle sindssygt gode talenter. Vi har jo Rasmus Nissen Christensen. Han får så lidt lov til at tage med ud i en landshold den her gang. Men han kunne godt være en spiller, som jeg vil tage med på et tidspunkt. Så har vi. Der har vi jo rigtigt på det se her. Vi har så mange spillere, der spiller for gode klubber og faktisk spiller jævnligt. Jeg skal Henrik Vestergaard, Simon Kjær, Sanka, og jeg ved ikke, om vi skal springe Sanka over den her gang. Tag Andreas Christensen, og så tag en Bjerland også. Det tror jeg. Alexander Scholz, ja. Jeg tror, det bliver Andreas Christensen, Vestergaard, Sim Kjær og Andreas Bjelland i den her omgang. Så er vi på den centrale midtbane. Der skal lige siges, at William Kvist er stoppet, og Rondelli er lige stoppet. Så jeg tror ikke, det kommer til at betyde det helt store, men Delaney, Pierre Emil, Daniel Vaz på den her centrale midtbane. Sjøne kunne jeg finde på at udtage. Ja, det er ikke fordi, min midtbane spiller ikke spillet så forfærdeligt meget. Robert Skov, han er nok med en højre kant.
Lea jo. Kunne være den næste. Tror vi til at tage Nørre Christian Nørgaard lidt til småskadet. Kunne også være meget interessant at tage med. Jeg tror på Lukas Lea holder os til den lidt sikre. Den offensive. Jamen, der skal vi Eriksen med. Det er der ikke nogen tvivl om. Så har vi venstre. Kant. Det vil jeg gerne have Fischer med. Jeg synes, det er meget undervurderet i forhold til landsholdet. Og Pio Nacisto. Han spiller i Crystal Palace. Udmærket. Udmærket klub for ham. Højre kant. Yusuf Poulsen. Ikke den lille højre kant. Robert Skov tænker jeg i hvert fald kommer ind som højre kant. Martin Braithwaite. Han er også mere venstre. Det er Syne. Han er lidt all-rounder. Kunne jeg godt bruge på holdet. Nu har jeg kun tre tilbage. Lasse Vibe. Spiller i kinesisk fodbold. Han har også scoret 10 mål. Andreas Kold Olsen. 18 år. Hvor fed debut at få for ham. Jules her. Kunne godt. Den blev det næste. Den blev mit valg. Så har vi faktisk kun plads til to angribere. Josef Poulsen har scoret 7 mål i 7 kampe. Han er næsten selvskrevet. Ja, så har vi faktisk ikke ret mange deciderede angribere. Det skal være Lasse Vibe. Rasmus Falk. Jeg tror simpelthen, at Lasse Vibe er blevet udtaget. Jeg synes ikke, der er nogen af de andre, der er i form endnu. Cornelius har spillet 7 kampe, skudt 1 mål. Dolberg er skadet. Nuno Jørgensen er skadet. Ingvartsen er skadet. Ah, det. Jeg er tilfreds med min første landsholdsudtale, synes jeg. Kunne godt være, at vi skulle spare en central midtbanespiller. En bak måske. Nej, vi kører. Der er faktisk 1, 2, 3, 4, 5 FCK-spillere. Det siger også lidt om deres niveau lige pt. I forhold til landsholdet. Godt. Første truppe udtaget, og de første kampe, det blev så mod Cameroon. Her lige om et øjeblik. Så er vi klar til kamp mod Cameroon. En kamp, hvor vi er favoritter. Tror jeg. Det kan jeg faktisk ikke se. Nå. Det går i hvert fald ud fra, at vi er. Vi har udtaget et landshold. Desværre har vi mistet Eriksen til en skade. Så han har ikke med i den her kamp. Jeg har ikke tænkt mig at bruge med den her kamp alligevel. Men jeg har så fundet ud af, at mange af spillere er faktisk rigtig trætte af det med at udtaget. I og med, at det har lige været efter preseason og så videre. Jeg stiller med lidt alternativ. Jeg sparer lidt spillere. Jeg sparer lidt af de helt store skyds. Men i hvert fald på mål Smeichel. Tænker han skal melde sig ind i landsholdsvarmen. Han bliver også skiftet ud i halvøjen. Bøjelsen på venstre bak, højre bak, Daniel Vaz, Vestergaard og Bjerland på den centrale forsvar. Lærer som den boldvindende midtbane. Felt til felt, midtbanespiller, så har vi Højbjerg. Så har vi Robert Skov på højre. Op på Eriksens plads, skulle jeg til at sige, der har vi Lasse Sjøne. Sisto som venstre, og så har vi helt oppe i front, der har vi Lasse Vibe. Så lidt alternativt, men vi prøver at se, om det ikke kan give på det mod. Det burde vinde over et hold som Cameroon. Men altså, man kan selvfølgelig aldrig vide. Vi spiller hjemme på Hallen på Hagen, kan jeg se. Det er jo fantastisk. Sådan der. Og jeg tror kun i det her afsnit, der bliver det desværre kun lige til den her venskabskamp mod Cameroon, fordi vi har haft introen og så videre. Så vi
vi tager kampen mod Cameroon, og så næste kamp, det må vi, må vi lige have til gode til, til næste afsnit mod, mod Wales. Men i hvert fald, kampen er i gang, og må vi se om, hvordan det danske landshold det kan klare sig under mit herredømme. Jeg har ikke nogen, der skal spares som sådan fra klubbernes side. De har ikke bedt om, at der er nogen spillere, der bliver sparet. Så vi har alt muligt grund til at næsten bruge det bedste. Det er kun fordi, at de ikke er helt i form alle sammen efter preseason. Og gjort det meget hårdt i preseason. Så, men en stadig og rolig start på første halvleg. Ikke det helt store endnu. Cameroon spiller sig frem på vores banehalvdel. Se om de kan få bygget et eller andet op her. Men vi har godt forsvar. Vibe er afsted. Vibe skal skyde. Skov. Ah. Det kunne vist godt have været lidt bedre, det der. Lidt bedre kunne vi godt lige have tænkt os det der, det var. Så er det Sivilla med frisparket indover. Og til Vestergaard, der rammer stolpen. Langt udspark fra den kamerunske målmand. Får en repost der. Skov kommer ned og samler op. Vas med overlappet. Så skal vi bare frem til frem. Vas han løber. Ikke helt tilfreds til den. Nej. Nummer 5. Hvem er det? Det er Bjelland. Han er godt nok langsom. Jeg kunne ikke følge med som mand der. Det er skidt. Bjelland får hældet væk. Og Vas får den ud af feltet. Det er fint. Jeg er lidt nervøs første halvleg, synes jeg. Jeg synes ikke lige, vi har domineret lidt. Der er masser af skud, men ikke rigtig inden for målrammen. 4 inden for målrammen. Indlæg igen fra Cameroon. Få nu væk. Få nu ud af feltet. Vas går tilbage til Smeichel, der skyder langt op. Der er ikke nogen skov. Samle op. Er stadig skov. Ui. Hård takling. Kan vi have et rødt kort? Ja, det blev direkte rødt. Fantastisk. Godt trukket af skov. Så nu er der ikke nogen undskyldning for ikke at komme op og få lavet lidt her. Stille og roligt første halvleg, må man sige. Ikke det helt vilde spil. God takling. Stop. Nej. Gå ind på stolpen ind i ryggen af Kasper Schmeichel, der skulle sælge en mål. Nej. Det er pinligt, mand. Det æder man pinligt, det der smag. Ah, men for pokker Schmeichel. Sådan er fodboldmanden nogle gange. Det er ikke helt alting, der lige fungerer optimalt. Lærer. Robert Skov. Okay, der er lidt arbejde med her. Jeg tror, vi skal have en del udskiftninger her i anden halvleg. Blev vi nok nødt til. Vi skal have Søen ud, sætter Falk ind, tager Bøjlesen ud, sætter Dumise ind, vi tager Vas ud, sætter Peter Ankersen ind, vi tager Rotskov ud, og sætter Josef Poulsen ind. Skal ikke i år. Kan vi altid rykke ham op, hvis det er ikke er lige den bedste sæt ind. Så, en del udskiftninger. Kan egentlig også være, at vi lige tager Smeichel ud. Så det er Jesper Hansen ind.
Domise med frisparket. Ind over med den. Domise igen. Ui, overlægger. Nu begynder vi ned til at sætte lidt her. Vi forlanger lidt mere af dem. Der blev scoret, mens jeg sidder her og laver taktiske overvejelser. Det var Falk, der scorede simpelthen. Jørgen sparker Domisi. Et godt mål, Falk. Ganske udmærket. Jeg ved ikke, om vi kan være tilfreds med 1-1 mod Cameroon. Tror vi laver lidt taktiske udskiftninger. Jesus Poulsen helt frem. Og så prøver vi at sætte Julesæden som højkant. Ja, sådan. Sidste år. Sidste år altså. Piv elendig, som jeg plejer. Poulsen. Jesper Poulsen. Ud til Peter Ankersen. Så skal jeg nævne Ankersen. Ind over med den. Han er ikke her, det er over den. Hold da op. Ja, det kan godt være, vi kan nå det endnu. Sidst du. Billand. Domisi. Falk. Sidst du. Falk igen. Domisi. Falk igen. Helt over. Så er den modsat. Over til Ankersen. Skal du køre på Ankersen? Uff. Godt mærke forsøg. Bjelland. Det er godt. Hansen. Julesager. Ud til Ankersen. Julesager med igen. Så er vi Højbjerg. Julesager ud til Ankersen. Og så skal den over Ankersen. Og så har vi sidste. Nej, hvor er det der skidt. Jeg ved ikke, om jeg har flere udskiftninger. Det havde vi ikke. Jo. Godt, de brugte en fischer der i stedet for. Nå, pyt med det. Domisi. Hold nu op. Den her kamp, hvis vi ikke, altså hvis vi ikke vinder den her kamp, prøv at se, 19 skud, 7 på mål, mand. 19-3. Det er da fantastisk dårligt, mand. 21 skud. Kun et mål. Kunne vi sagtens, kom nu sidste uge. Arbejdleder. Helt over. Julesager. Ankersen. Ligger den ind over. Kommer der. Der er straffet i Danmark. Unguni. Hvad skyld i straffet? Og hvem har vi til at skyde? Højbjerg. Sætter han sikkert ind. 2-1 til Danmark. Sådan. Og det er vigtigt, mand. Vigtigt. Domisi. Falk. Vestergaard. Slut. Vi vinder en 2-1 sejr med en meget, meget uskøn kamp. Milepæle. Jeg fik min første dansk kamp. Roskov fik sin debut. Jesper Hansen fik debut. Rasmus Falk skruede sit første landskampsmål. Dres Julesager fik debut. Og så en masse fra kommunen. Fornuftig. God sejr for godt gået. Mere er der sikkert det. Det... Domisi han spillede faktisk en god kamp, da han kom ind, det vil jeg sige. Resten var ikke synderlig på en rigsfærdig, altså. Men ja, vi fik vores sejr. Godt, jeg vil slutte af med at sige tak fordi I så med. Det var det første afsnit i landsholdssagaen, fra min side af i hvert fald. Så indtil næste gang, så på gensyn. Hej.